Når man kigger ud af vinduet, så ser det ikke ud som om, at det er ved at være forår. Men lige om lidt, der har vi 1. maj. Og det er nu, du som handelsansat skal tjekke op på, om du har fået holdt alle dine feriefridage eller feriefritimer. Hvis du ikke har det, så er det yderst vigtigt, at du inden den 21. maj beder om dem til din arbejdsgiver skriftligt. For ellers kan de svære gå hen og gå tabt.